Det her, det vasker godt her, alt det her vasketøj mus. Alløj, nå. Ja. Det vasker godt her, det her vasketøj. Det er vasketøj, det er nogle top håndklæder til hende eller godt. Ja, ved. Fordi det var ved at blive tørt. Det var ikke alligevel så meget. Okay, han hen. Han er træt, hva'? Skal du sove? Ja, det er lige et sæt så. Er det bare petit bøsse? Er det bare petit bøsse? Kys. Thank you.
Mm.